Og det er så tænkt, der bliver kun lige dig, der kommer og prøve den. Jeg laver ikke andre aftaler. Jeg kunne simpelthen ikke lide det. Nej, men det tror Jeg skrev til alle, at de må lige vente, fordi jeg kunne ikke lide mig. det var en lige rigtig glad for, tror jeg. Ja. At vi kunne det. Ja. Altså, Hun skal også have en lidt stor hest med det skal hun. Med lange ben. Jo, hun er højt til. Det er sådan, hvis benene er længere end mine. Bare gå til ham, så. Du skal ikke være bange for at tage i munden eller sparke til ham. Jeg lover det. Så glor han lige. Fordi vi står her og siger noget. Ja. Det var det vildeste. Det var det oplevelse lige nu. Ja, det var det der. Åh gud. Men den er bare sådan lidt forsigtig. På Ja, men det, og når han så har været med på dressurbanen mange gange, så holder han op med det. Jeg tror, det handler om tid. Ja, det ser fint ud, Anne-Line. Den er kendt landet over. Det er rigtig gamle stamme, som vi er så kendt for. Hans mor går heroppe, hun er 23 år, både 11 afkom. Og for søren. Hun har gået jagter, da hun var 3 år allerede, og hun har gået spring, hvad hedder det, hvor hun har gået ned til og hun har gået 11 afkom. Nej, men Hun er meget, meget holdbar hest. det er utroligt også, at der er nogen, der bare det er, og man kan ikke forskel. Der blev godt nok godt vejr lige pludselig. Og jeg var derinde og tage en tyk jakke på, for det der. Ja, Der var så koldt, da jeg gik ud før, og mine fingre de var lige så stive, som jeg ved ikke hvad. Hold op, jeg frøs. Der er lige lidt kedeligt. Skal du også have din trøje af, skat? Ikke endnu. Nej. Er fornemmelsen god? Jeg synes faktisk, det er god i hvert fald. Du rider bare til dig. Du skal bare trykke til den og bare bøje ned. Og tænk meget på, hvis du synes, den kigger eller bliver stiv, så bøj den til indvendig side og slip udvendigt. Det skal sige, det er det grunder bare, det er gangen lige. Ja, det er der, det er. Ja. Det er ikke, at den er om en måned. Nej, men det er jo egentlig. Det er det, jeg slapper på. Ja. Men det er nok meget rigtigt. Ja. Og derfor skal lige have nakken af, altså få blødgjort nakken. Og jeg har ikke siddet lidt på den. Jeg har overhovedet ikke siddet lidt på den. Nej. Det er også der, jeg er. Jeg ved også rigtig gerne det. Men Jeg kan ikke forstå piger, de kan simpelthen ikke forstå, at de kan sidde på. Ja, om jeg kan mærke, at jeg ved det, sådan, når jeg går længere tid, så er den gal igen. Men det skal vi selvfølgelig vente, og så skal du både huske at sidde, og du skal ride, og du skal... Ja, så stiv min ryg og min lænd, så jeg er sådan helt... Er den svær at sidde på, skat? Det er bare hårdt. Ja, det er hårdt at ride heste, altså noget andet end pony. Ja. Ej, jeg tror, den bliver også nemmere, jo mere den bliver redet. Den skal, når den kommer lidt mere foran stående efterhånden, så bliver den også skønnere at være på. Du kan se selv, at du måske nogle gange er lidt urolig i hånden og sådan noget. Så. Ja. Det tager han sgu ikke så alvorligt. Ja. Der er ikke noget med, at han slår hovedet op. Eller... Ja, fordi hun er lidt urolig for ham. Jamen, det sker noget. Det er bare sådan, at det er også bare til indvendt, vi har. Den er skændt super lækker i galoppen, det kan godt sige. Det kan jeg holde ud. Ja, det er dejligt. Den er så dejlig. Og nu er den der ikke helt efter givningen, den bliver jo lidt mere nede. Jo. Ja. Det er bare tryk godt til med skænken. Til den til indvendigt. Sådan der. Synes du ikke, den er god at være på i galoppen? Det synes jeg. Og jeg er godt nok sammen. Den er 9 år. Ja, men jeg skal... Specielt i galoppen, den er den der, det er en drøm at sidde på. Det er sådan helt, det er som du sidder i en sofa. Sofa, ja, det er rigtig Det er sådan en dejligt. rigtig sofahest. Men den er